fed rotte og gemmer sig jo. Ja, pas på ham der hackeren han kommer. Ja, han one-killer mig. One-shotted med. Nå, ham der. Ja. Hvad er det? Okay, det er on. Det værste er, at det var lige påvist kill-aura, det der. Silvus Peak har liket den. Nice. Filmer du? Ja, jeg filmer stadigvæk. Jeg recorder hele tiden. Det er som om at samle ting op, det er altså sindssygt langsomt. Fordi vi ikke har nogle store røvhuller. Nå. Jeg har aldrig set nogen, der er bedre til at samle ting op end Stamping og Crazy Boy. De har Jamen, fed rotte, han er endnu værre end mig. Hvad? Har du set, hvad der foregår ude på det badeværelse, måske? Nej, det har jeg ikke. Han kan samle sæben op med røven dernede ved sin tag, var den. Det er bare... Så, Ja, og det er ikke engang røvballerne, der behøves det. Der kan simpelthen skabe så meget undertryk inde i... Wow, hvor er du dum at slå på mig. Hvorfor ikke bare løbe tilbage til spawn og købe noget mad, David? Yes, tak skal de have. Hvad nu?